Undertaget er et vigtigt element i forbindelse med tagrenovering. Undertaget spiller en afgørende rolle for, om vand kan trænge ind i bygningen, og dermed for bygningens samlede levetid. Når det gælder undertaget, må der derfor udvises den allerstørste byggetekniske omhu. Ved byfornyelsessager anbefales det, at tagkonstruktioner udføres som ventilerede og med diffusionstæt undertag. Byggeskadefondens erfaringer viser, at de diffusionstætte undertage er de mest effektive over for opfugtning af den underliggende konstruktion. Undertage bør enten udføres som fast undertag, som det ses her, eller som tung banevare. I de fleste tilfælde anbefales banevareundertaget kun udført, hvor undertaget kan efterses inde fra halebåndsloftet og eventuelt skunkrum. Ved valg af undertag bør anvisningerne fra Dansk Undertagsklassifikationsordning DUKO følges. Se DUKOs hjemmeside www.duko.dk. Det bedste undertag fås ved at vælge et fast undertag. Det giver den største sikkerhed for, at arbejdet udføres korrekt. Desuden giver det faste undertag erfaringsmæssigt også den længste levetid. Skotrender udføres i plan med oversiden af undertaget, så regnvand på undertaget kan ledes direkte ud i skotrenden. Skotrendens bredde skal i hvert enkelt tilfælde vurderes alt efter tagfladernes størrelse og hældning. Skotrendens bredde bør være mindst 300 mm målt mellem tagbeklædningerne på begge sider af skotrenden. Zinkrenden monteres i stykker af 1 meter med påløjet blindfaldelse, der sikrer 200 mm overlæg i samlinger. Kun rendens nederste del fastgøres med søm direkte gennem zinken. Zinkrenden fastholdes ellers kun med hafter i rendens sider, så zinken har mulighed for at bevæge sig ved temperaturændringer. Ved montering af afstandslister og taglægter skal det sikres, at disse ikke fastgøres ned gennem zinkrenden. Taglægter monteres kun ned i afstandslisten, hvor taglægterne løber ud over zinkrenden. Gennemføringer i undertag har ofte medført vandindtrængning i tagkonstruktionen med skader til følge. Gennemføringer i tage bør udføres med fast underlag og rørkrave. Rørkrave i f.eks. zink monteres for at opnå tætning mellem undertag og gennemføring. Rørkravens placering fastlægges først efter, at undertag, afstandslister og lægter er monteret, og tagbeklædningens placering er fastlagt. Et stykke undertag med minimum 100 mm overlæg fastklæbes til tætning af overgangen mellem rørkrave og undertag. Undertaget skal have skråafskæring mod tagrykningen, så eventuelt vand bedre kan løbe af.